I sin egenskab af hund havde Hunsen smagt på mange tennisbolde. Men de her var de første bolde, der smagte af blæk. Det var de værdifulde bolde, dørmanden havde lovet at passe på. Hunsen kunne ikke forhindre Peter i at åbne kasser, som han troede tilhørte ham. Men han var en ferm forsvarsspiller. Peter havde svært ved at gætte, hvem der havde sendt ham alle de ting. Øjeblik, der står en abe og en gravhund ude foran min dør. De sjuskede pakkebude. Hvis bare en af mine bolde ikke er pakket ordentligt ind, så bliver jeg meget, meget vred. Nu gik det op for Peter. De pakker skulle afleveres her, og budet havde givet dem til ham ved en fejltagelse. Jeg kommer ned og tjekker dem alle sammen, så snart jeg har lagt telefonen. De måtte se at få ryddet op, inden boldsamleren kom ned i foyeren. Det eneste, de skulle gøre, var at lægge alle boldene tilbage i de rigtige kasser. Hvor svært kunne det være? Sommetider passer ting ikke, når det ser ud, som om de burde passe. Eller også passer de mere end et sted. Men der er kun et sted, de rigtig hører til. Og når man har regnet det ud, så er det nemt nok. Selv hvis man er en abe. Hunsen viste Peter, at de skulle lægges fladt ned. De klarede det. Alle boldene var tilbage, hvor de lå fra starten. Næsten. Ser ud til, de alle sammen er der. Og selv er det kugle Rolas uvurderlige, perfekte score bowlingkugle. Så er jeg her. Er alt, som det skal være? Mine pakker er kommet. Din hund og din abe har taget sig af det hele. Alle tiders. Tak, Hunsen. Og tak, Peter. Det er rart at vide, at Hunsen får hjælp til at holde stedet ordentligt og ryddeligt. Peter, har du lyst til at hjælpe Hunsen igen i morgen formiddag? Du kan være min officielle dørabe. Jeg er her ikke, og i morgen bliver der leveret kildevand.